Om et øjeblik lyder bedeslagene, 9 slag, som kan hjælpe os med at stemme sindet til gudstjeneste og stilhed. Klokken, man kan høre klokken efter klangen af klokken længe her. Vi er i aften i kirke for at meditere, for at finde fred og finde ro. Og jeg siger lidt om temaet først, og vi vil undervejs også høre musik. Det er sådan, at jeg optager, den eneste, der bliver optaget af mig, men jeg optager det i aften, og det er fordi, jeg har en lille YouTube-kanal, som blev brugt under corona. Og der er jo stadigvæk mennesker, der ikke kan komme ud af deres hjem, og der er enkelte, der har spurgt, om ikke jeg kunne optage det her. Så derfor så optager jeg det, men kun mig selv, så I kommer ikke på noget, og det bliver også lagt på min YouTube-kanal, som ikke, den har ikke mange følgere, så det kommer ikke langt ud. Det er 1. maj i dag. Over hele landet har paroler og taler lydt, og motorcykler gasser op. Og røde flag har blafret i sommervinden. Vi fejrer de rettigheder, som arbejderbevægelsen har kæmpet for. Men også kampråb og paroler kan jo også stresse med larm og lyd og utilfredshed. Og derfor kan det netop sådan en dag som i dag være godt at mødes her i kirken, i Guds hus og sammen finde ro og Guds nærvær i stilhed og meditation. Man er velkommen til at tage et tæppe eller en sten og sidde med i hånden, og jeg tror, man kan nå det endnu, hvis man har brug for det. Jeg synes, i aften bliver temaet taknemmelighed, fordi jeg tror, at vi i urolige tider kan have brug for at huske på det, vi dog trods alt kan være taknemmelige over. Og derfor vil vi med ord, vejrtrækning, en kort refleksion, stilhed og 2 guidede meditationer prøve at holde fokus på taknemmelighed. Ord og stilhed vil blive afløst af blid musik fra klaver og bratsch. Og så læser jeg den samme korte bibellæsning 5 gange. Det følger den kristne meditationsform, som hedder Lectio Divina, hvor man på 4 forskellige måder kan møde teksten. Og jeg vil undervejs sige, på hvilken måde man kan møde teksten. Man vælger det selv. Tanken er fri, også en aften, som i aften. Og derfor kan man følge mine ord, eller lade være, helt som man selv har lyst til. Så sæt dig godt til rette på bænken. Der er lidt bedre plads i aften end ellers, så har man lyst til at tage sin egen bænk og ligge ned, så er man velkommen til det også. Lad kroppen finde ro der, hvor du sidder eller ligger.
Mærk kroppens tyngde og kontakt til bænken eller stolen under dig. Derigennem har du også kontakt til jorden. Jordforbindelse. Hvis du har lyst, kan du lukke øjnene, og man kan følge mine ord og stemme eller egne tanker, præcist som det er bedst for hver enkelt af jer. Mærk rummet, du sidder i. Mærk luften omkring dig. Måske kan du trække vejret dybt et par gange og lad åndedrættet fylde kroppens rum. Du er her i Guds hus i aften. Din krop har forbindelse til bænken, du sidder eller ligger på, og dermed til jorden under os, og her i kirken også til himlen over os. Lad os bede. Gud, Far, Søn og Ånd, lad dine gaver give fylde i vores liv, så glæden og taknemmeligheden kan vokse og uro dæmpes. Åbn vores hjerter, så taknemmelighed kan slå rod der, og vær med os i aften gennem ord, musik og stilhed. Amen. Og vi vil nu lytte til det første stykke musik, som Kirsten og Solvej vil spille.
Ret opmærksomheden mod din krop. Måske er den træt efter en dag i solen, i haven, på arbejdet eller fejring af 1. maj. Mærk din krop, som den er lige nu. Det er din krop. Den er, som den er, og det er helt i orden. Føl opmærksomt dit åndedræt, som det helt af sig selv bevæger sig ud og ind af din krop. Man kan se åndedrættet som en af Guds gaver. Luft og ånd fylder dig på indånding, og uro og bekymringer flyder ud på udåndingen. Du følger opmærksomt dit åndedræt. Ind og ud flyder det af din krop, helt af sig selv, og uden du behøves at gøre noget. Måske kan du forestille dig, at åndedrættet bevæger sig ud i hele din krop, fra hovedet gennem halsen, ned i lungerne, i maven, helt ned i benene og i fødder og tæer. Ind og ud glider åndedrættet, og din krop fyldes med liv og ånd. Ind og ud flyder åndedrættet, fylder hele din krop, ud over skuldre og ned gennem arme, håndled, hænder og helt ud i fingerspidserne. Dit åndedræt kan fylde hele din krop med liv og ånd, og på udåndingen kan du slippe uro og bange anelser. Ind og ud glider åndedrættet. Uro og bekymringer glider med ud på udåndingen, og Guds liv fylder dig i indåndingen. Ind og ud glider dit åndedræt. Vi vil lytte til Bibelens ord, først uden nogen forklaring, og man kan lægge mærke til de ord og billeder i teksten, som gør indtryk, og man kan lade indtryk komme og gå, ligesom lydene i domkirken. Bare lad det komme og gå, og lad de ord og billeder, som gør indtryk, Jesus sagde, hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Det er som et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle andre frø på jorden. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle andre planter og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i dets skygge. Og vi lytter igen til musik.
Hvad kan vi sammenligne Guds rige med? Det er så stort, uhåndgribeligt, som drømme, håb og himlens skyer. Hvad kan vi sammenligne Guds rige med? Jesus sammenligner det med et lille bitte frø, et sennepsfrø, ganske ubetydeligt, let at overse, tabe af syne og træde under fod. Men når dette frø kommer i jorden, så spirer det, vokser og ender med at vokse så stort, at fuglene, disse himmelske væsener, kan bygge rede, finde hjem og skabe nyt liv blandt træets grene. Ser man det, må man fyldes af taknemmelighed over, at så lidt kan være så meget. Og sådan er det med Guds rige, det som er midt i blandt os, inden i os, og som vi tror evigheden er lavet af. Guds rige, så let at overse, måske ligefrem fornægte og forkaste. Men i troens muld vokser det, som sennepsfrøet, der lægges i jorden, vokser og bliver til glæde og gavn for fugle og mennesker. Taknemmelighed er en måde, hvorpå man kan søge Guds rige. Hver dag. Måske lige før man skal sove, huske på 3 ting, der i løbet af den forgangne dag gjorde dig taknemmelig. Dette fokus på glæde og tak, før drømmene tager over, gør søvnen dybere og holder uro på afstand. Vi er i urolige tider, og der er ikke meget, vi kan gøre. Og dog, vi kan gøre noget ved den tid, vi har. Den tid, vi har sammen. Den tid, hvor vi lever og ånder, og måske kan se små glimt og tegn på Guds rige. Guds rige, det lille sennepsfrø lægges i jorden, som små taksilser før nattetid. Tak for en smuk himmel, for milde dage sidst i april og først i maj. Sol og dage, der minder os om, at lyse og varme tider er på vej. Tak for mennesker i mit dagligliv, for gode stunder med dem, jeg holder af. Tak for gøremål og pligter, der fortæller, at der er brug for mig. Tak for kollegaer, naboer og venner, for smil fra folk, jeg ikke kender. Tak for naturens vækst og grokraft, for ro under trækroner og kilder, der giver liv. Som Guds åndedræt i verden, kan vi hver dag kigge efter noget at være taknemmelige over, huske det og plante det i vores egen jord og indre, så det vokser, og vi kan være til glæde og gavn for hinanden. For de er der, Guds tegn, i taknemmeligheden, i troen, i Bibelens ord, i bønnen, i medmennesker, i kærlighed og ikke mindst i næstekærlighed. Og vi lytter igen til Markus evangeliets ord. Prøv denne gang at tage ordene som Guds tale til dig. Hvad siger Gud til dig i disse ord? Og igen, bare lad indtryk komme og gå. Jesus sagde, hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Det er ligesom et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle andre frø på jorden. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle andre planter og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i dets skygge.
der vil vi lade musikken fylde rummet, og måske kan vi i tanken strejfe ting, vi er taknemmelige over.
musikken fortalt med på taknemmeligheden. Der vil nu være 2 guidede meditationer med afløst af stilhed imellem. Så ret atter opmærksomheden mod dit åndedræt, som det flyder ind og ud af din krop. Træk vejret dybt. Og måske kan du lade åndedrættet fylde hele din krop. Åndedrættet, som helt af sig selv bevæger sig ind og ud af din krop. Guds liv og ånd fylder dig på indåndingen, og du kan lade uro og bekymringer flyde ud på udåndingen. Opmærksom følger du dit åndedræt. Du trækker vejret ind og puster ud. Din opmærksomhed følger åndedrættet. Åndedrættet, som fylder hele din krop. Fra ansigt ned i lunger, ud i hele kroppen, helt ud i tæer og fingerspidser, helt op til issen. Som åndedrættet glider ind og ud og fylder dig, kan du også mærke kroppens tyngde, der forbinder dig med kirkebænken, med stolen, med gulvet, med jorden under os, og gennem isen med hvælvingerne og himlen over os. Ind og ud glider dit åndedræt. Prøv at lade din opmærksomhed fæstne sig omkring brystområdet. Der, hvor du har kontakt til dit hjerte. Ind og ud glider dit åndedræt helt af sig selv, og din opmærksomhed centrerer sig omkring brystet. Der, hvor du fornemmer, der er kontakt til hjertet. Hvis du har lyst, kan du lægge højre eller begge hænder på hjertet. Lad opmærksomheden hvile lidt her. Forestil dig nu, at dit åndedræt flyder ind og ud gennem dit hjerte og brystområde. Træk vejret langsomt og blødt. Ind og ud glider åndedrættet. Find en naturlig indre rytme, hvor ind- og udånding er lige lang. Åndedrættet flyder nu ind og ud gennem hjerteområdet, din eksistentielle midte. Ind og ud flyder åndedrættet. Når du oplever, at åndedrættet er stabilt, kan du gå et skridt videre. Måske kan du genkalde en af de følelser, der hører hjemme i hjerte og bryst. Det kan være taknemmelighed, venlighed, glæde. Det kan også være andre. Men ellers har vi fokus på taknemmelighed, venlighed eller glæde. Måske kan du genkalde dig en af de følelser, der hører hjemme i hjerte og bryst.
taknemmelighed, venlighed eller glæde. Måske husker du en konkret situation, hvor du var taknemmelig, mødte taknemmelighed, venlighed eller glæde. Der hvil lidt ved den konkrete situation. Hvis der ikke melder sig noget spontant, kan du kalde taknemmelighed ind. Mærk fornemmelsen af taknemmelighed over en, du kender eller har mødt. Når følelsen er stabil, kan du slippe det konkrete, og du kan hvile i følelsen. Lad din opmærksomhed forbinde sig med følelsen. Måske danner der sig en ny åbenhed, hjertets åbenhed. Og vi lytter atter til Guds ord. Og med hjertets åbenhed kan du gøre dig lydhør for, hvad der opstår i dit sind, i dit hjerte, som svar på Guds tale. Hvad berører dig? Og det er helt ok med de følelser, som kommer. Jesus sagde, hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Det er som et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle andre frø på jorden. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle andre planter og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i dets skygge. Vi sidder et par minutter i stilhed, og du kan lade lyde og følelser glide forbi. Og du kan altid lade din opmærksomhed rette sig mod åndedrættet. Vi sidder i stilhed i et par minutter.
Ind og ud glider dit åndedræt helt af sig selv. Og hvis du kan, så forestil dig, at åndedrættet flyder ind og ud gennem hjerteområdet. Måske har du kontakt til en af hjertefølelserne. Ind og ud flyder dit åndedræt. Når du har kontakt med brystet, med hjerteområdet som et rum, hvor i opmærksomheden kan hvile, så lad din opmærksomhed blive der lidt. Måske kan du forestille dig 2 rum i hjertet, et forreste og et bagerste. I det forreste møder man de hjertefølelser, som vender ud mod omverdenen. Måske har du haft kontakt til en af disse følelser. I det indre hjerterum er de samme følelser, men her er de dybere. Her er hverken sorg eller uro. Her er lys, varme, stilhed. Stilhed, som er Guds modersmål. Måske mærker du det indre rum, og at opmærksomhed og åndedræt herinde forbinder sig til rygsøjlen. Ind og ud glider åndedrættet, og måske mærker du det inderste hjerterum, og at det forbinder sig til rygsøjlen. Man kan forestille sig en vertikal akse, en værdighedsakse. Prøv at lade din opmærksomhed hvile lidt her. Du kan lade din opmærksomhed bevæge sig op og ned af aksen langs rygsøjlen, fra toppen af issen til bunden af kroppen. Fra kontakten med jorden under os til kontakten med himlen over os. Kontakten med hjertets inderste og værdighedsaksen, det indre menneske, kan give en umiddelbar oplevelse af netop værdighed. En værdighed givet for Gud. En forbindelse mellem himmel og jord. Vores åndedræt glider helt af sig selv ind og ud af kroppen, og vores opmærksomhed er rettet mod brystområdet, hvor vi måske mærker en kontakt til en gudgiven værdighed i det indre menneske. Lad din opmærksomhed følge åndedrættet. Det kan være åndedrættet er gennem brystområdet, eller i det inderste og langs rygsøjlen. Lad din opmærksomhed følge åndedrættet
enten ind og ud gennem brystområdet, eller i det inderste og langs rygsøjlen. Vi lytter til Bibelens ord og lader dem følge af et par minutters stilhed. Så gør der lydhør for ordene i hjertets stilhed i det indre menneske. Jesus sagde, hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Det er som et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle andre frø på jorden. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle andre planter og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i dets skygge. Vi sidder et par minutter i stilhed. Og atter vil vi lytte til musik.
vi hører Bibelens ord en sidste gang. Måske kan de huske os på, at selv det mindste kan fylde os med taknemmelighed og blive stort og godt. Jesus sagde, hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Det er ligesom et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle andre frø på jorden. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle andre planter og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i dets skygge. Lad nu langsomt din opmærksomhed rette sig mod rummet. Rummet, du sidder i. Menneskene omkring dig. Du lod din opmærksomhed følge dit åndedræt, og sammen i dette rum trak vi vejret og åbnede måske vores hjerter, fandt stilhed og måske taknemmelighed, glimt af Guds rige midt i blandt os. Du vender tilbage. Du kan føle din krop i rummet, i kirken, i verden, i foråret, hvor lys, liv og varme er på vej. Langsomt vender vi tilbage, og du kan åbne øjnene, når du er klar til det. Lad os bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Og vi vil nu synge 3 vers af Hilder, Frelser og Forsoner. Det er de samme vers, vi synger hver gang. Og måske har I fået en lille seddel, hvor de står på. Har I alle? Ja, det er godt. Og vi får musikalsk ledsagelse. Jeg tror på korsets skud.
Inden vi går hver til sit, vil jeg sige, at jeg tænkte alvorligt på at aflyse 5. juni, fordi jeg tænkte, der kommer nok ikke nogen 1. maj, så gør der heller ikke 5. juni, men det tror jeg skal lade være med. Og så vil jeg sige, I ved det jo ikke, men jer, der sidder i solen, jeres hår lyser som guld. Og så vil jeg sige, at det næste, det er, at Kirsten og Solvej spiller også ude i Osted Kirke. Det er valgmenigheden, men det er Osted Kirke. Og det gør de til meditationsgudstjeneste derude, og det er den 15. maj, altså om 14 dage, kl. 17.30. Og hvis I skal finde det på nettet, skal I kigge under valgmenigheden, og ikke under Osted Kirke. Men det er i Osted Kirke, de deler nemlig kirke. Og ellers så kan vi mødes her 5. juni, og så vil jeg gerne sige, at der på mandag er gå mod nye horisonter. Hvis man nu synes, man er midt i livet, og man har brug for at bevæge sig lidt et andet sted hen. I ved, de vadesteder, man tit står i, når man står midt i livet. Forældrene bliver gamle, børnene flytter hjemmefra. Der er måske et arbejdsliv, der nærmer sig sin afslutning. Så kan man gå på mandag med mig og en til, og vi prøver at bevæge os også mentalt. Ja. Mandag kl. 16, vi mødes uden foran våbenhuset. Men tak for i dag, og man er velkommen til at tænde lys. Og selvom der står, at man skal betale for det nede ved lysgloben, så behøves man ikke. Men har man lyst, går det til unge og børn, der ikke har penge til for eksempel lejr, skoler eller konfirmation og andre ting. Ja. Tak for i aften.